og velkommen til Let's Burger Guide. I dag vi havner på Carnaby Burger og Co. Burger Co. tror jeg. Jeg skal prøve en klassisk beef burger. Så det glæder vi os til. Lad os se, hvordan det bliver. Se, der er 11 minutter, så fik vi vores burger. Dejlig fin lille klassisk en, men lidt hård virker det. Vi prøver at se, hvad det smager. Fyldet der indeni er rigtig godt, men bolden er desværre for hård, synes jeg. Udmærket burger, men på grund af den hårde bolle, så trækker den ned i karakter. Derfor 3 ud af 5 burger. Desværre, tak for maden.